Else Hagerup Justesen skinnede i 1960'erne som en af de klareste stjerner på den danske atletikhimmel. Hun var ikke bare en sprinter med imponerende tider. Hun var en lokal helt fra Viborg, der inspirerede en hel generation af unge talenter. Med en kombination af medfødt talent, utrættelig træningsindsats og en ukuelig vilje, blev hun en af de mest markante profiler i dansk atletik. Inden Else lagde sprinterskoene på hylden, satte hun en række rekorder på 100 og 200 meter. Rekorder, der stadig står i Viborg Atletik og Motion. Ingen kvinde fra Viborg har sprintet hurtigere end Else gjorde i 69. I dag huskes Else Hagerup Justesen som en af Viborgs største sportslegender. Hendes præstationer, hendes smittende personlighed og hendes uforglemmelige hestehale har ikke blot sikret hende en plads i dansk atletikhistorie, men også gjort hende til inspiration og fællesarv for sportslivet i Viborg Kommune. Tag rigtig godt imod Else Hagerup Justesen, der nu er en Viborg-legende.